hedder Christine. Og jeg hedder Jesper. Og vi er 16 år. Yes, vi kan begge to rigtig godt lide at lave mad. Ja, så derfor har vi lavet en ungdomskogebog, hvor vi deler vores interesse for god mad og gode råvarer. Den er smækfyldt med alle forskellige retter, lige fra brød og kager til salater og andre sunde retter. Ja, så tag et kig, hvis I har lyst.